Så velkommen til denne video. I denne video skal vi spille noget PvP inde på Killstreak PvP. Så ja, det bliver meget hyggeligt. Se. Ja, ja, vi jumper bare. Jeg har allerede gear på, fordi sådan, jeg er YT, og sådan, jeg har spillet herinde noget tid. Og så er jeg lige kommet ind, men jeg havde åbenbart noget gear på. Og løgbærk. Den her video kommer ikke til at blive så lang, fordi jeg har ikke så meget tid til det lige nu. Der er en god en der. Jeg glemte lige at have den der. Ham der, ham skal vi bare nok. Men jeg kan ikke PvP lige nu, fordi jeg er lige kommet sådan lille. Han må virkelig ikke nudge, så bliver jeg sur. Ej, okay, det gør jeg nok ikke, men det er bare nederen, hvis han gør det. Okay. Nu er der ikke nogen nede, som jeg kan fight med. Er der noget gear? Det kan være lidt lukker folk. Ja, det var så ikke så smart. Sorry hvis det her det er lidt dårligt kval, men jeg er også ny YouTuber, skal I huske. Tænker lidt, vi skal... Ja, hvad kan man? Okay, jeg kan ikke... Ja, okay. Hvad? Han prøver at teleportere mig til spawn. Ja, okay. Det kan så ikke så meget mening. Hvad er der derinde? Det her det er et helt nyt map jo. Det er faktisk et meget fedt map. Nå, ikke det. Ja, det er lige en hacker, jeg spottede der. Ja. Shit. Ja, han gider sgu ikke at dø der. Kunne man lige få et nudge? Åh nej, det gider jeg ikke. Yes, super. Det var også lige, hvad jeg havde brug for. Nå, ja, rip. Det var så ikke så fedt. Jeg jumper bare igen, fordi jeg kan tage KDT igen. Man får alligevel pænt OP ting i KDT. Sådan der. Lad os bare jumpe igen. Med. Jeg tror jeg lagger lidt, guys. Jeg tror at det her det er ved at være alt for recordingen. Ja. Alt for den her video. Ja. Jeg kan virkelig ikke engang komme op. Skal vi lige ind og slutte af.
tak fordi I gad så med. Husk at like, subscribe, kommenter hvad jeg kan gøre bedre. Så ja, ses.